dig og dine nærmeste. Juleaften er lige over. Ferietiden er i gang. Og det ferietid er også lige med mulighed for at kigge tilbage på, hvad der er gået og kigge fremad. Så jeg deler lige en video med dig, som kan være en inspiration for dig, så du får et endnu bedre 2021. Hej. Så var det ikke længe, før vi kan sige, at juleaften er begyndt. Og den her højtid eller ferietid, det er jo en god anledning til at kigge tilbage på det år, som er gået i 2019. Sige, hvad er dine tre største succeser? For nogle af os giver det rigtig god mening at tænke arbejdsmæssigt, karrieremæssigt, hvad er der sket, hvad har jeg opnået i forhold til mit mål. For andre af os, så giver det rigtig god mening at kigge på familien eller på det personlige område. Hvordan har jeg udviklet mig? Er der nogle præstationer, som jeg er meget stolt over? Men det er i hvert fald en rigtig god øvelse at kigge tilbage og finde tre gode ting. Arbejdsmæssigt, personlighedsmæssigt, familiemæssigt. Og tage dem med ind på rejsen i 2020. Og 2020 vil jeg anbefale at gøre den samme øvelse. Hvilke tre mål vil du have, som du gerne vil kunne kigge tilbage på om et år? Rigtig god fornøjelse og glædelig jul til dig og dine nærmeste.